her i den store dunkle skov. Kukukukuk, baldera. Her skal vi have en bunkesjov. Kukukukuk, baldera. De husker jo nok, der var gilde i skoven i gang hos hende. De husker måske, at den ville fornøje små fuglenes børn. Og dette at kunne fornøje, at adsprede store og små, er netop hvad vi kan forhøje, så derfor i elve tempo. Først vil her stær, giv denne her, fløjter han kan, vink lille mand, så så den her, sort for det ser. Vær ikke vred, fløjt vi kun med. Ja, kære lyttere, som de vil forstå, er vi 11 ude på en lille skovtur, og vil nu overvære et lille møde i fuglenes rige. Dingelingelingeling. Først giver vi ordet til lærken. Næste indtegnede taler er stæren. Værsgod, herr stæren. Så er det gøens tur. Hvad ser jeg? Er mors lille pip Hans kommet for besøg? Ja, værsgod Hans, lad os høre. Og de fru Solsort har bedt om ordet for en kort bemærkning. Ja, det kan være rigtigt nok. Hvad mener de om det, frøken Drossel? Så kommer han nattergal med nogle afsluttende bemærkninger. Ja, kære lytter, jeg beder dem undskylde for styrelsen. Det er kalkunen og anden, der protesterer mod alt den snak. Anden har fået en lille fir på. De har hinanden under vingerne, og de vil danse, siger de. Altså fat i mumlegøjen, og 1, 2, 3.